det er, hvor at man jo iPad og telefoner og mobiler. Er det ikke næsten ligesom støv? Ja. Måske kommer det ind i satellitten, og så bliver det sendt ned. Strøm, det er noget hvidt, og lyn, det er også et stort stykke. Det er sådan, det er lyn. Det, der er der masser af strøm i. Man kan jo flit se strøm, så det burde være usynligt. Det er vind også.